Vi er nu kommet til Hotel Belvedere. Vi står lige her foran poolområdet. Som man ser, ligger folk og slikker sol. Nyder det gode vejr. Hvis vi kigger ud til venstre, så kan vi se en fed havudsigt. Lige over den anden side af varen ligger stranden. Og bag os, der har vi snackområdet. Baren ligger lige ind til højre, hvor man altid kan få noget at drikke og spise. Så er vi kommet indenfor her på Belvedere Hotel. Jeg er oppe ved værelse 208. Et almindeligt standardrum med havudsigt. Kigger her til venstre, så har vi badeværelsen med stort karbad og hvad der ellers er til. Soveværelse. To store senge. Se vi. Hvis vi fortsætter ud på terrassen, så har vi en fantastisk havudsigt. Der er den lige ned på den anden side. Og ellers så er der bare at sige, at vi glæder os rigtig meget til at komme herned. Fotos er en rigtig fed destination.